Ups. Yep. Og så er det så mine hunde, der sidder oppe i bilen lige pt. Og fortæller jer alle sammen, at de er kommet. Ja. Ja. Jeg kunne ikke finde nogen parkeringspladser, altså vitterligt fået en lige bagved. Flot. Lige bagved her, så det var dejligt. Det er sgu meget pænt, der. Ja, det ser fint. Altså selvom han er lidt langt fra hende, men han er flot lige. Nydeligt. Ja, det er rigtigt. Ja. Skal du op med Wicked? Hvad siger du? Jeg har taget hende med i bilen, men hun skal ikke op. Nej. Jeg er oppe i køen med hende, og så skal hun forhåbentlig op i Lyngby igen. Jeg bliver nødt til at have lidt tid imellem, fordi der er så mange ting, jeg skal arbejde med. Ja, ja. Så jeg kan ikke bare finde det op på 14 dage. Nej. Hej Camille. Tak for billederne. Hvor fanden er Susanne hun der? Det er svært at opbryde. Trine, de skal ikke have alle de der omkring og holdt i alle tre gangarter, skal de? Skal de ikke normalt bare vise dem en gang?